Shadows protecting his fellows from sun up to the moon on his back. Send the villains to Hades, a hit with the ladies, a stallion in the sack. You can't get your laugh back when right follows left, Jack. The more you see, the less you know. When others would leak it, his service is secret. Blades Godwin, it's your time to go. Country safe and sound with villains 6 feet underground. Paskort. Ja, du skal bruge et paskort for at komme ind. Må jeg ikke komme ind? Nej. Bare sig det. Det er fordi jeg er jøde. Ja, jo. Du må sagtens komme ind, ikke? Men tag lige din våben, ikke? Okay? Ikke din våben. Ingen døde. Så det var alt. Ja. Nu kan du godt komme ind. Yeah. Velkommen til starten af poker. To kort hver. Lad spillet starte. Tjener, jeg skal have gul saft. Jeg skal have gul saft med alkohol, man. Der. Okay. Godt for dig. Kør. Og til dem her, hvad ønsker de? Kakao. Uden mælk. Uden noget. Kakao. Kør. Og så over. Ja. Hey, hvad fanden? Jeg skal have et sugerør. Can I offer you ladies a cool beverage? Skal vi gang? I'm gonna be totally famous. I wanna hold them like they do in Texas plays. A little gambling is fun when you're with me. I love it. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, sidste indsats. Hvad siger de herovre? Ja. Indsats. Jeg går over det. Sidste kort. Vis kort. Tre konger. Hvad fanden er det, jeg skal gøre? Jeg har kun to kort. Hvad har du herovre? Jeg har en straight flush. Det var meget hyggeligt og det hele, men nu bliver jeg nødt til at sige farvel. Jeg kan ikke komme op. Jeg har fanget dig, Felia. Så skal du tatoveres. Sig hvorfor du var her og prøvede at dræbe mig. Jeg vil bare have en hyggelig aften. Nå. Jeg tror ikke på det rigtigt. Hvorfor? Fordi! Tilfælde af, at man skal bruge den. Ej, hvad er det?
Hvor fanden havde den ske fra? Jeg dræber dig! Nej! Han tog min pistol, der altid ligger lige her på gulvet! I tilfælde jeg får brug for den. Lige til tur, kammer, det er ikke særlig klogt. Tænk mig om det bedre. His word is bond, whether brunette or blonde. Baby, it's so